Hvad mener du om det? Lad mig lige tænke mig om. Nu koncentrerer jeg mig. Det var meget bedre end før. Hvordan var det sådan rent teknisk? Rent teknisk. Der hørte jeg en ringen for ørerne. Det er godt. Er det godt? Ja, det er vældig godt. Lad os prøve det. Det ringede kraftigere end før. Tillykke. Tak. Jeg kan ikke stå for det. Nej, det kan jeg mærke. Jeg kan ikke lade være. Tjette. Ja. Tjette, den her teknik, den giver mig visse idéer. Nej, du må ikke få nogen idéer. Ja, jeg håber bare, du finder en lige så let. Nej, lige så sød som Robert. Jamen det har jeg allerede fundet, ikke, Cherie? Selvfølgelig pusser, ja. Hvad du har? Ja, det er lidt vanskeligt at forklare. Ja, det skal vi ikke komme ind på nu. Er du forlovet med Bernhard? Ja, det er jeg da. Der er ikke nogen grund til at bore i alt det. Nej, slet ikke nogen grund. Jutta, jeg vil gerne sige noget til dig. Hvad var det nu, det var? Jo, det ved jeg godt. Da jeg så de to sammen, så tænkte jeg ved mig selv, de to er sammen, fordi de som skabt for hinanden. Hvordan kunne du vide det? Jeg kan ikke se, det kommer dig ved. Jamen, han blander sig altid. Nu siger du stille. Altså, dengang jeg var forlovet med Bernhard. Da du hvad? Ja, må jeg godt lige have lov at forklare her. Jeg forstår det, Upusser. Før jeg var forlovet med dig, så var jeg jo forlovet med hende. Og hvad skete der så? Jamen, Så hvad? Jamen, så følte jeg, at hun i virkeligheden var forelsket i Robert. Ja, lige præcis. Det var lige sådan, som det var.